Oh, Yes, incredible. very, you are amazing. It is. Yes. Og jeg kan godt mærke, at jeg er ved at være lidt død nu, så du skal ikke tage dig af, hvis jeg bliver stille. Eller mere Nej, stille. nej. Nej, det skal du heller ikke tage dig af mig der. Jeg snakker heller ikke så meget for tiden. Heller ikke, når jeg sidder og gamer Nej, så meget. det kan jeg godt høre. Det gør du ikke. Uff. Nej, Nej, også. du er helt stille der. Ja, jeg kan godt mærke det. Ja, lige præcis det er der Ja. mange, kan selv mine venner kan og sådan noget. Ja, det er slet ikke, fordi man får ørekancer. Indeed. Ja, jeg falder længe fra, mand. Åh, ja. Åh, skal jeg lige... Jeg har et godt våben. Men der er ikke noget våben der, jeg kan mærke det. Der er ikke noget. Åh, lad mig trylle, trylle, trylle. Nej, special ammo. Box. Hvad, har du noget imod, jeg tager den der meat hat? Nej, du springer den bare lort, vi skal have noget action. Helt sikkert. Jeg er ikke That's the word. Jeg er ikke ligesom Jimmy. Vi sidder i skoven og vente. Ej, det er bare med at give den gas. Det er præcis. Jeg kører CIA, mens. Jeps. Men den... Ej, det er et lorteboss, den vi efter. Nå, det er der ikke nok at gøre. Nej. Assassin er en rigtig lorteboss. Altså været mega irriterende. Har du nogen idéer, hvornår den næste, hvad hedder det... den næste map kunne komme? Jamen, den skulle komme i den næste store opdatering. Men de har jo snakket om, at der snart vil komme den der lille opdatering til... For at der vil fixe matchmaking og alt det der. Så jeg tror stadig, det er her på sidst på måneden, vi kom for den nye opdatering med den nye map. Og så inden den første her, der snart får vi den der matchmaking opdatering. Jeg tror, det er sådan, det er. Ja, okay. Det er dig, eller hvad? Åh, nej. Men jeg ved, men vi har nogle folk, der på vej, kan jeg høre. Lige præcis. For noget brickwork, så. Skal du tog den? Ja, du kan bare lære at se bedre efter. Ja, lige nøglen præcis. Op. Lige præcis. Oh ja, de er herude. Kan du høre dem, eller hvad? Yes. Ja, nu kan jeg. Ja, jeg kan ikke se en skid, men tak for lov. Prøv at åbne her, altså. Du får lukket dem derover, men du rammer ingenting. Nej. Så nu skal vi prøve. Prøv at se, om man kan ramme noget. Ja, de er over i den der hytte der. Yep.
Åh, oh, fuck, jeg skal heal. Lækkert, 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 lækkert. Oh yeah. Jamen. Jeg lukker lige af, så jeg kan heale. Yes, man. Nej, så var der fucking heat inden lige der, man. Lol, ja, det er så typisk. Hvad havde han? Windfear, skal jeg bare brænde ham, eller hvad? Ja. Yeah. Nice. Den ekstra fælde her, hvis det er, de prøver at komme ind her. Med metaldøren? Nej. Var det kun ham? Det kunne da godt være, at han var noget. Men ja. Men man ved aldrig, at nogen der kan, hvad det hedder, hvis de har en marker, de kan bare godt sidde og finde på at bare stå helt stille, ikke? Røre sig ud af flækken. Se, og bare vente. Ja, en tid. Oh, yes! Det lyder som om det er opad, eller er det ikke der? Jo, lige præcis. Går vi efter den, eller er vi... Ja, jeg er ligeglad. Hunden? Jeg er frisk på det. Yes! See over for Bradley. Nå, ja. Er det? Jo, lige præcis. Okay. Prøv lige at vente. Prøv at lægge mærke til de der revner, man kan se her. Det har jeg faktisk ikke lagt mærke til før nu. Jeg tror, det når du går ned under, så kan du faktisk se den derinde. Ja, det kunne godt tyde på det. Oh yeah, jeg spiller. Men jeg vidste godt, at jeg skulle bare sige, at du var klar over det. Egentlig. Hvem kigger? Ja, det shit, jeg har og der, jeg kunne ikke se nogen. Jamen, de kommer herovre fra. Jepper. Jeg kigger lige. Der var sgu ikke noget. Så kører jeg bare Bradley. Jeps. Let's do it. Nu har jeg for penge at tjekke slugs, så det gør vi bare. Det er fint. Hov, herovre. Jeps. Tjekker lige hurtigt. Okay, de er lige foran her. Ja. Ja, jeg ramte ham kraftigt i mit op. Ja, jeg gav ham hisset der. Lukker lige af der. Jeps. Fuck er der sker. Fuck ham, man. Fuck, jeg misser bare hele lortet. Oh my god, man. Jeg har 2 sekunder tilbage af dig. Og jeg har 1. De har begge 2 lag op. Okay.
kommer over til mig begge to, tror jeg. Det her. Yes, når du tager det over. God idé. Jeg har en lige her med mig ved kludet. Ja, okay. Han er lige oven over mig, en af dem. De har dræbt en herovre. Ja, okay. Ham der ligger det her. Nå, yes. Jeg kigger lige rundt. Yes. De er over på den anden side nede under. Okay. Hvorfor børn er? Jeg tror han er herinde. Jeg kan høre ham. Wow, han sneser om mig, mand. Jeg tror han var nede under ved trappen. Ej, hvor er det lyd der. Han kommer der rundt om, hvor du kigger nu. Pas på. Thank you for playing, but your friend sucks. I'm going to burn you now. Jeg kigger lige. Yes. Han er ude mod 120 nedenunder. Okay. Det kan være han er i gang med at rest på lang afstand, jeg ved sgu ikke. Måske. Nej, han er over i midten nu mod 60-45 cirka. Okay, han kommer herover. Godt spørgsmål. Oh, beautiful. Beautiful. I call that a little headshot. You can learn it now. Thank you for playing. Prøv lige at stoppe ham den anden derinde med at brænde. Nå, yes. Nede. Ikke noget, ikke stop. Clue eller dark side. Is it okay? Is it no problem? No problem. Nå, skal vi bare køre op af, eller hvad? Ja. Og dig, ikke? Nå, ja, det er mig, der skyder bare zombies. Ja. Jeg har kun 2 sekunder tilbage. Yes, samme her. Hvad det hedder? Hvor er det henne? Santos. Ja, men altså, fuck min mor, man. Kan vi nå hele vejen deroppe, eller hvad? Gider vi det? Nej, egentlig ikke. Fuck that shit. Så skal vi nedad mod Hemlock igen. Ja. Kigger lige rundt. Jep. Ikke noget at se. Skulle du have noget XP med Big Boy herovre, eller hvad? Så kan du bare stå og skyde på ham. Yes, helt sikker. Ping. Og ping her også. I love it, I'm Jew. I love it, thank you, thank you, no problem. No skills. Så er der en toolbox her. Nice. Og healing.
It is incredible. It's all over. Ja, man. Ah, amazing. It is. It is. Thank you. Thank you. Oh, yes. Jeg venter lige på dig, hvis nu vi skulle møde nogen. Nå, oh, yes. Hvilke værket er det, fordi jeg nupper dem alle? Gør du? Der er noget XP der, du kan få dig. Nice. Kuller, mand. Tjekker lige hurtigt i tårnet. Kællingerne kan du godt skyde, men du kan ikke skyde de der players. You dead. You dead. Too much dead. Kigger lige igen. Yes. Og vi er clear, hvad jeg lige kan se her. Yes. Skal jeg begynde, eller skal jeg lige vende lidt? Bare vende lidt. Og der var Hunter XP herinde. What the fuck? Nice. Ja. Men det er meget nice for os, man kan at samle alle de der gode ting op, alle de der små hus, man aldrig alligevel hvad det hedder, undersøge. Nej, du lever. Nej, den tager det på. Ending! Kigger du rundt? Yes. Nobody. It is incredible. Thank you. Yeah, man. Why you go amok? Na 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 na. Don't be angry. Jeg skulle lige teste det der med fanning og shotgun skud der i limaten. Jeg skulle lige se, hvad der var hurtigst om. Når man fyrer shotgun skud der, jeg skulle skifte over til de almindelige patroner eller omvendt. Jeg skulle lige se, hvad der var hurtigt. Det er med fanning. Yes, det er med fanning. Yes. Yes, I'm just tired. Thank you.